Ein Klapp-Publikum! Ein Klapp-Publikum! Kommt ihr jetzt mal? So gut ist das da! Ja, hallo, ja. Wer ja, Kraften! Wir, die ja nicht draufgehen, haben die Linie mit dieser Hoffnung her. Es geht niemand hier, der verpasst ist, was tun wir denn immer her? Dann kommen wir ja alle an der Flanke hier mit dem Tor.
Christmas, ja? Så vil jeg lige tage den sidste trøje, jeg har for mig. Ja. Slap af, publikum. Det går rigtig godt, og jeg synes simpelthen, vi spiller. Og har jeg den på scenen? Ja, det har jeg. Så er vi nemlig klar til vores stille kamp. Stille kamp! Henne Jensen, du skal flytte ud, der står den stille kamp. Du skal ned til os og bruge, hvor meget vi kan. Let's go!
det sidste nummer. Jo, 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 jo. Nej, men... Ja, så den der kommer mest af mod til de sidste to sange her. Ja. Og den vi tager med hjem. Ja, det gør de i dag. Så jeg håber, at der er nogen, der er rigtig, rigtig heldige. Men inden da, så vil vi gerne høre publikum sige ekstra nummer. Kan vi få lov til at høre publikum sige ekstra nummer? Men nu vil vi faktisk spille piger, fordi det er en af mine endlings, og især har jeg faktisk sunget rigtig mange gange, fordi vi fandt på den på medværkstedet, mig og Sofus, og så fandt vi faktisk på at spille piger. Og hvornår var det, vi begyndte at starte med at sige, at det skulle være trevligt? 2 minutter siden. Og det er rigtigt, og det er blevet til en sang lige siden. Så nu skal I bare høre piger, og I skal bare nyde det. Kan I mærke bassen dernede? Kan I mærke rigtig meget bass? Godt, godt, det lige i hjertet! Yes! Godt, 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 godt. Hvor svagt. Kan I høre guitarne? Er de rigtig meget svagt? Guitarne? Yeah.
ja, vi sad dagen i Museum Mødebakstad, og så kom jeg i tanke om, hvem er den bedste kampenvagt, der er hernede på Sødlund? Det er Vinny! Til Danmarks land til næste år, hvis I glæder jer til det.